Hello ladies and gentlemen, og velkommen tilbage til Formel 1 2023, hvor vi i dag skal starte vores anden serie, som er MyTeam-serien, hvor Team Ikke Særlig Mange Rewinds skal i fuld gang. En ret fed addition, som de kom med i år. Jeg husker i hvert fald ikke, den her feature var der sidste år. Det var, at man nu kan vælge, om man vil være newcomer, altså om man skal kæmpe for at bygge hele sit hold op, før man overhovedet kan gøre sig tanker om point. Det er jo sådan, vi plejer at spille, men man kan også vælge at være midfield challenger. Så starter man med flere penge og generelt ressourcer, sådan at man er lidt stærkere kørende og altså allerede er et etableret hold, og man kan faktisk også godt være et championship contender team, der rent faktisk kører om mesterskabet. Men jeg synes helt sikkert, at det sjove er, at vi i min ene serie, My Driver, hvor vi kører for Aston Martin lige nu og ligger nummer 2, vi blev i hvert fald nummer 2 i Drivers Championship, det er der, vi kæmper om podieplaceringerne, hvor her, der kæmper vi bare om et eneste point. Det synes jeg er det sjove i MyTeam, det er det der med bare at kæmpe om at få et eneste point. Lad os lige gå ind i Custom Settings. Difficulty synes jeg skal ligge på omkring de der 55, som det plejer. Og her, der har vi så vores team, vi skal have kreeret. Det der, det er mig, Johnny to the Jesus. I kender mig. Simpelthen sådan en steg, det må man sige. Country, region skal vi selvfølgelig være fra det yndige land, som er Danmark. Og så har vi name. Er det ikke bare Johnny Gade, eller skal vi hedde et eller andet helt gagag? Hvad tænker I? Vi kan også rulle med Johnny Jesus, okay? Johnny to the Jesus, the one and only. Lad os rulle med det. Enter last name. Jeg har allerede messet det her fuldstændig op. Det går super godt fra start af. Johnny er first name, other last name er Jesus. Okay. Jeg er ikke sikker på, at jeg ville kunne bestå en 3. klasse, hvis jeg blev udsat for den slags pres. Og vores initials er som altid Yamaha Jok. Og ja, audio name. Hvad skal vi blive kaldt? Alice. Who the fuck is Alice? Lad os prøve at gå helt ned i bunden, for jeg kunne huske, at jeg så den første halvdel i My Driver, hvor der var nogle sjove iblandt, men vi skal ned og se, om vi kan finde nogle guldkorn. Han Potter, altså som i Harry. Potter, det er fandme sjovt. Real deal. Real deal, det er også meget sjovt. The real deal. Shepard Simpson. Skip. Sparrow. Strong. Okay, Surferboy. Wow, okay, Surferboy, det tror jeg aldrig, jeg har hørt før. The Flying Fin. Men jeg er jo dansker. The Professor. The Rainmaster. Jeg er faktisk The Rainmaster, fordi vi kører rigtig godt i regnvejr. Det er der, vi plejer at hente dem alle sammen. Og tal, der er jo mange at vælge imellem, men der er kun et rigtigt tal. Og så synes jeg egentlig bare, vi siger det var det. Nu skal vi have farverne. Hvad er vi ude i her? Jeg gad jo godt, at... ja, okay, det kan jeg faktisk allerede... Altså, jeg behøver faktisk ikke engang rigtigt at tænke over det. Jeg kan da allerede se nu, at det der, det er bare de helt rigtige farver til Team Zero Rewind. Altså, det kan da ikke være andet. Der er noget gult, noget lækkert orange og noget babypink. Ja, det er rigtig lækkert. Det er podium emotes. Det var den her, vi havde i My Driver, hvor man lige klapper hælene sammen. Her, der skal vi have... Hvad? Den her er gadedrengeløbende, så den det mest femsede, man overhovedet kan. Ja, det skal vi helt sikkert rulle med. Team Zero Rewinds, kommet for at vinde det hele. Vi tog den her i My Driver. Den er ret vild. Og så den her. Hvordan kan han sådan tøve? Jeg tror nok, we did it. Vi tager Cowboy her. Alright, let's advance. Nogle nøgledetaljer med dit nye hold, og hvad er det så? Hvilket navn? Det kan jeg fortælle dig. Det er Team, og det var Zero Mother FN Rewinds. Check Johnny Gade.dk for merch. Okay, hashtag reklame. Team Zero Rewinds. Nu skal vi have noget income. Vi skal have noget indtjening. Så vi skal gang i en sponsor. Vores primary sponsor. Okay. Så når vi vælger en sponsor, så giver de også en signing bonus. Men de har et mål, som de gerne vil have, vi rammer. Ja. Hvis vi rammer målet, så får vi en bonus. Så lad os se. Vi får 4,5 millioner ish med Xenon Dynamics. De giver os også 3,5 millioner, som næsten er dobbelt op, hvis vi rammer målet, som er... og finish 8 eller bedre i konstruktør-championshipet. det er altså ikke mange point, man skal have for at ramme en top 8. Men igen, vi kommer til at have problemer bare med at få point. Så I don't know. Gold bonus and weekly income increase with each team acclaim level. Hvad så hvis vi går lidt til højre her? Så er der Mayonnaise Paris. Der skal vi have 15 Constructors Championship points. Det tror jeg faktisk måske er lidt... Er det, kan jeg vide, om det er sværere end 8. pladsen? Det kommer lidt an på, hvor spredt pointene bliver. Jeg får en lille smule mere weekly income, og jeg får en lidt mindre signing bonus. Så dem her. Her der skal jeg bare have 2 points. Jeg skal have et point 2 gange i hele sæsonen. Det er ikke så svært. Og så er der dem her. Bliver 10 eller bedre. Jeg tror faktisk, vi kører helt standard her. Vi tager de mange penge til at starte med. Og så skal vi bare blive nummer 8 eller bedre, og så er de rigtig godt tilfredse med os. Okay. Så skal vi have power unit. Okay. Så vil vi have styrke. Vil vi have ren raw power, eller vil vi have, at den kan holde... Prøv lige at se Red Bulls powertrain her, det kan altså noget. 90 performance, masser af durability. Så er der Ferraris performer faktisk bedre, men holder ikke lige så godt som Red Bulls. Og så er der The Silver Arrows her, holder, oh my god, 96, kæmpe durability, holder virkelig godt, men performer ikke lige så godt som Red Bull og Ferrari. Men det er også den dyreste. Jeg tænker, vi går med Red Bulls. Okay, performance, faktisk anden bedste performance. Durabilityen er faktisk også den anden bedste, og er ikke nær så dyre som Silver Arrows eller Ferrari. Okay, så skal vi have teammaten. Det er vigtigt, det her. Her er der nogle forskellige stats, vi skal være opmærksomme på. Acclaim er deres XP, som de leveler op med. Hvis de, alt afhænger af, hvordan de performer, så leveler de op. I se, vi kan vælge ham her, Drogovic, som åbenbart er en narkobaron. Han er... Han skal da også få et eller andet suspekt Jamaica drug cartel her. Nå, spændende. Men i hvert fald, hvis vi vælger ham her, Fiat Pongi, så har han været experience, racing, awareness, pacing. Han er 74% fokuseret, 72% fokuseret. Ham her, han er den dyreste umiddelbart, fordi han er en level højere, går jeg ud fra. Der er Markus her. Frederik Vesti, han er fra Danmark, det så jeg slet ikke. Shame on me. Han er den mest fokuserede faktisk, ikke særlig dyr, har ikke så meget experience, men han har rigtig meget racing. Vi bliver da nødt til at gå med Frederik Vesti her, er I sindssyge, mand. 100.000. Nu har vi så betalt for vores teammate og en power unit. Jeg synes, vi har gået lidt budgetvejen, sådan semi i hvert fald, ved begge dele, og det efterlader os med stadigvæk 600.000 i kontanter. Jeg troede faktisk, det hed livery. Er det et livery? Jeg synes faktisk, de i Forza kalder det livery. Men det kan godt være, det er, fordi han er brite. Hvad sagde den? Max Verstappen. Den er ret vild, den der også. Men jeg synes, vi skal have noget... Ja, det er den der. Det er den der... Suck rose. Suck on this rose. Det er den der, vi skal ud i. Baby pink, orange og gul. Suck rose. Sejt. Sponsor decals. Det kan vi ikke gøre endnu. Personal stickers. Advanced. Der har vi holdet. Okay, så vores badge... Hvad skal det være? Selector background. Det skal være et 0. Ja. Og så vores emblem. Det skal være sådan et her. Og så skal det være på højkant. Kan man ikke gøre det? Jo. Og det er så et 0. Men så skal vi lige have color schemet lavet en lille smule om. Fordi vi skal have baby pink her. Eller hvad det hedder. Sådan her. Der skal jeg bare ingenting her. What is going on? Okay, sådan der. Baby pink her, ja. Og så den hvide der. Hvorfor må jeg ikke lave den om? Saturation, luminance. Sådan der. Okay, lækkert. Den skulle være sådan lidt orange-gul, ikke? Jo, sådan der. Det er det der, vi kører med. Det er det der, vi kan lide. Måske helt orange her. Lumination lidt ned. Saturation lidt op. Det bliver svært at ramme noget som helst her. Hvad er det, jeg har rodet mig ud i her? Jeg kender ikke farvepaletten. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Hvorfor må jeg ikke bare ramme en gul her? Sådan der. Giv mig noget saturation. Bum. Så tror jeg, jeg skulle være der. Team Zero Rewind. Yeah. Team Colors Advance. Great, that's everything we need. Så er vi klar. Let's take a look at the brand new car. Side. Uh-oh. Uh-oh. Yes, sir. Suck, Rose. Suck on this, Rose. Jeg ved ikke, hvem Rose er, men jeg synes, det er et overgreb. Ej, den kan noget. Den kan noget, den bil der. Det kan den altså. Det kan godt være, det er den langsomste bil i feltet, men den kan noget. Det kan den. Hvad så? Ja. Hvad så? Det er lang tid siden, vi har set et hold, hvor ejeren kører deres egen bil. Mm-hmm. Sporten har dog udviklet sig i løbet af årene. Hvordan vil du klare ansvaret af både at køre og være holdejer? Alle de ting, der er nemme i livet, de er ikke værd at gøre. Jeg lever for udfordringer, som den her. Hold kæft, det er et alfasvar. Kæft, et alfasvar, mand. Er du sindssyg? Fortæl mig om dine holdkammerater. Deres skillset, de passer præcis til vores hold. Jeg kunne allerede se det svar på forhånd. Hvad med bilen? Ja, hvad fokuserer vi på? Vi synes, at karosseriet bare er så sindssygt balanceret. Det er det mest balancerede karosseri, jeg nogensinde har set i mit liv. Mm. Det bliver helt sikkert svært for os, men vi kommer til at have et bedre billede af, hvordan sæsonen kommer til at se ud efter det første løb. 100. Hvor tror du, den her bil har en kant over de andre? Ja, det er jo noget med poweren, ikke? Overtaking is all about power. Ja, yeah. Og vi har arbejdet hårdt for den her power unit, altså er godt med i feltet, selvom det er en ny bil. Mm. Hvem er du mest stolt af? Det er powertrain department, det kan jeg lige skal sige. De skal bare have et boost. Power all day. Helt sikkert, vi ses på hotelværelset. Så popper vi noget champagne. Thanks, man. Eller woman, I mean. Thanks, woman. You're the best. Okay, balancing act. Dit hold balance kommer, eller vil informere dig omkring din finansielle situation. Din sponsor giver dig penge, og bonusser, når du completer dine assignments. Ja, yeah. Ressourcepoint bruger du til at upgrade research and development. Acclaim er noget, du får hver uge, når du gennemfører løb. Og de påvirker faktisk også din indtægt fra sponsor. Nej, det er lækkert nok. Alright. Jeg kan se, powertrain er i 1, hvor de andre er i 0. Så det er ret sejt. Lige nu har vi været. Vi har 1000, vi kan lege med her. Altså powertrain er i 7 ud af 25, durability 4. Karosseri 1. Hvad med, at vi arbejder lidt på vores svaghed, som er netop aerodynamics. Vores frontving her, skal vi ikke bare give den noget 40% failure chance? That's crazy, yo. Det går nok en rigtig hård failure chance. Hvad med, at vi arbejder på karosseriet? Det er også 40% failure chance. I don't like it, men lad os bare prøve vores bedste. Og så tager vi gearkassen for resten af pointene. Så må vi se, om vi kan ramme rigtigt med et eller andet. Og her har vi vores sponsor. Her er standings. Zero Rewinds ligger helt nede i bunden. Der er ikke noget praler der. Lad os prøve at se bilen her. Vi ligger faktisk performancemæssigt over AlphaTauri, som er skudt til at være den langsomste bil, eller hvad? Hmm. Very exciting. Lad os lige tage nogle activities. Det er rigtig vigtigt, at vi laver nogle aktiviteter på vores hold. Det giver både penge og acclaim. Ja. Yeah. Alright. Så lad os bare prøve at se, om vi kan autofill activities. Så vi sælger noget merchandise til at starte med. Det giver os nogle lækre kontanter. Og derefter så sender vi vores second driver i driver camp, hvor han får en masse XP og lækre ting. Det lyder fandme som en plan. Lad os advance time, og så skal vi snart til Bahrain. Vi fik lige 500.000 for merch, hvilket ikke var helt dårligt. Og nu er vi altså ved at være der. Han kom igennem driver camp også nu. Har fået lidt ekstra XP. Og nu er vi altså ved at være der. Race Weekend. Bahrain International Circuit, som vi kender nu. Det er altid det første løb, det har i hvert fald været i lang tid. Og vi har allerede kørt det i My Driver-serien. Og jeg føler mig rigtig godt tilpas på den her bane. Så var det 23 stive laps, vi skulle igennem i den her bad boy. Welcome to the team. Alright. Så, let's go. Jeg fyrer lige en practice her, for lige at prøve bilen. Hvordan føles den? Og så videre. Jeg har valgt at køre en lap, imens jeg sparer på brændstof. Og ikke forlader banen. Det er min mål for den her practice. Jeg må altså ikke forlade banen en eneste gang. Og så skal jeg samtidig konservere mit brændstof. Så det vil sige, at jeg skal køre en meget chill omgang, hvor jeg bare lige sådan genskaber min connection med banen her. Så jeg tænker, at vi tager det ganske stille og roligt. Bremser i rigtig god tid her i det første sving, fordi det er lidt lumsk. Kommer ikke uden for banens kanter. Spinder en lille smule der, men det er okay. Og så triller vi ellers bare derudad. Konserverer noget brændstof. Chiller den af. Alt er godt. Så jeg tuller bare lidt rundt i bilen her. Lærer den lidt at kende. Jeg er så lidt forsigtigt ud i svinget her, fordi vi ved, hvordan det gik i MyDriver. Det skal vi passe lidt på med de her sving. De kan være lumsk. Og allerede nu kan jeg godt mærke, at det er ikke en Aston Martin, vi sidder i. Det er det altså ikke. Det er ikke en Aston Martin. Og min banetid bliver også derefter. Og jeg skal godt nok passe på med at give for meget gas ud i svinget. Der kan jeg godt mærke, at der bliver jeg rigtig straffet, hvis jeg gør det. Jeg er lige ved at forlade banen der. Men vi bliver inde. Bum. Og den første lap bliver altså smidt i logbøgerne. Jeg kører bare lige en lille smule training. Det er ikke noget, I behøver at se. Det er bare lige for at vise, at jeg gør det. Og jeg tjener lidt ressourcepoint, så vi kan få opgraderet vores bil. Her kommer min svageste sektor, som jeg virkelig strugglede med i MyDriver. Men fordi den her bil ikke kører lige så hurtigt, så er den faktisk ikke så svær at svinge rundt i svinget, fordi den bare ikke har så meget fart på. Det skal jeg også lige vende mig til. Det er bare to forskellige biler. Aston Martin og Zero Rewind-bilen. Men det var en lap i practice. Jeg bare lige vil vise jer. Og så synes jeg, vi skal videre. Næste gang I kigger med i hvert fald, så er vi altså i qualifying. Og jeg har faktisk nået på sådan, at... og der klarede jeg lige begge opgaver. Det var godt nok bag min webcam, så I kunne ikke se det. Men jeg har faktisk nået på sådan, at vi skal køre formation laps. Det vil altså sige, at den første lap, hvor man skal køre i formation og køre hen og holde igen, det har jeg prøvet at slå på. Det var der nogen af jer, der spurgte, om ikke vi kunne prøve. Så det har jeg gjort. Så det glæder jeg mig til at se, om jeg kan finde ud af, og hvordan det overhovedet fungerer. Simpelthen min allerførste formation lap nogensinde. Så det skal også nok blive godt. Så her er vi. Bahrain. Det bliver en golfkrig der, om man vil. Vi skal ned i sandbunkeren og se, om vi allerede i løbets intro kan få point i championshipets intro. Jeg tror det dog ikke. Der er simpelthen noget repair time her, fordi vores braking system har en fejl. Ej, hvor spændende. Hydrauliksystemet ligger. Ej, hvor lækkert. Så der går lige et par minutter, før vi overhovedet kan komme ud på banen, fordi at vores hydrauliksystem simpelthen er i stykker på bilen. Det er bare sådan noget, det er sådan noget rigtig IKEA-lort, vi har fået samlet af en bil her. Alright. Så hvad er vores mål for i dag? Vi er 22 kørere, og mit mål for i dag er vel egentlig bare at... Jamen ikke finish last, tænker jeg egentlig bare. Alt andet end at finish last, det er... Det er nok der, jeg er. Lad os prøve at accelerate time her. Sådan der. Og så kan vi komme afsted. Lad os gå til track og se, om vi kan sætte en qualifying time, som får os væk fra bunden af bunden. Lad os prøve at se. Forestil jer en sur, gammel mælk, der står i køleskabet. Vi vil gerne være i toppen af den, oppe ved fløden. Vi vil helst ikke være det der rådende bundfald, der er sådan helt klumpet. Vi kunne godt tænke os at komme ud af 20'erne i hvert fald, og ned i en top 15-10 stykker, hvis vi gør det bare nogenlunde. Lad os få slået DRS det her. og give den noget gas. Okay, der skal bremses i god tid. Det er et lumsk sving det her, hvor Pérez fra Red Bull, han ikke overraskende sætter den hurtigste tid. Han var også rigtig hurtig i practicen. Der var han også banens hurtigste mand sammen med Russell. De delte selvfølgelig lidt om tingene. Vi slår DRS på her. Bremser faktisk lidt sent her, vil jeg faktisk ærligt indrømme, at vi kommer til. Alright. Giver den gas. Bremser lidt i chikanen her, for jeg kender ikke bilen så godt endnu. Jeg tør ikke give den fuld gas igennem her. Jeg synes faktisk, vi kører en okay tid. Vi kører allerede hurtigere, end vi gjorde i practicen. Det kan jeg mærke. Vi kommer til at spinde lidt ud der. Og det er ikke det kønneste. Det er ikke det kønneste, vi har set. Det er det ikke. Vi kommer til at spinde lidt ud af kontrol der. Så kommer vi ind i en DRS-zone. Jeg giver lidt for meget gas ud af svinget. Og nu fyrer vi den altså bare af. Let's go. Hvad kan vi drive det her til? Hvad kan vi drive det til? Vi rammer racing-linen rigtig flot den her gang. I sektoren. Lad os se, om vi kan holde det momentum kørende. Vi har en rigtig hurtig sektor her. Jeg plejer virkelig ikke at have styr på den her sektor, men jeg synes, det gik okay den her gang. Ja tak. Alonso sætter den hurtigste lap. Spændende. Lad os se, hvor vi kommer til at placere os efter den her one-shot. You only get one shot, do not miss a chance to blow. Hvad kan vi gøre her? DRS, de sidste meter ned ad målstregen, og vi ser ud til, at vi simpelthen har allerede sat en tid, der får os i top 2, hvilket lyder meget hurtigt, måske endda lidt for hurtigt, men jeg regner samtidig også med, at når vi kommer til at retire fra den her session, så er der mange andre, der har sat en bedre tid end os. Vi havde ingen brændstof nærmest i tanken, vi var så lette, som vi overhovedet kunne være, og så prøvede vi bare at gå efter en god hurtig tid. Jeg synes dog, den er lidt for hurtig. Måske at vi skulle have smidt sværhedsgraden fra 55 op til 60. Det her var bare det, jeg kørte på sidste år, og der havde jeg rigtig god udfordring. Altså, det var sådan noget med, at jeg sejlede rundt ned på en 18. 17. plads, og virkelig bare kæmpede for bare at få et enkelt point. Men måske sværhedsgraden skal lidt op. Lad os prøve at se, når løbet går i gang. Men også når de rent faktisk er færdige med deres qualifying. Ja, så ryger jeg alligevel ned på en 7. plads her. Sainz, han sætter altså den hurtigste, efterfulgt af Russell, og så Verstappen. Så det er Ferrari, Mercedes, Red Bull, og så faktisk Mercedes igen med Hamilton. Spændende. Alonso i Aston Martin, som vi jo altså kører i vores MyDriver, ligger lige foran mig. Meget, meget spændende, men endnu mere spændende bliver det at se, hvor vi slutter løbet. For jeg tror ikke på, at vi slutter løbet her, men altså, hvis vi slutter på en 7. plads, får vi jo rent faktisk point, hvilket jeg, det tvivler jeg på. Vi er gode i qualifying, når vi kører hurtigt, presser banen, vi kender banen, har lige spillet den i MyDriver, men lige så snart vi kommer i trafik, lige så snart der er andre biler på banen, lige så snart vi skal vige pladsen, lige så snart vi ikke bare kan blæse igennem svingene og bombdive, altså så bliver det en anden sag, og jeg vil faktisk sige, hvis vi ender i top 10, så er jeg lykkelig, men jeg tror ikke, vi gør det. Jeg vil i hvert fald håbe på, at I har liket den her video. Jeg håber, I nyder det her Formel 1 content. Jeg håber også, I synes, at MyTeam er grineren. Jeg er ikke sikker på, at den er lige så hypet som MyDriver-serien, som er den store hovedserie, hvor vi kører for Aston Martin i år. Men jeg håber også, I synes, MyTeam det er grineren, der har liket videoen. Lad os hoppe ud i vores allerførste løb for Team Zero Rewinds. Okay. Jeg glæder mig til det her formation. Det her formation, halløj, det har jeg jo ikke prøvet før. Det glæder mig vel til at se, hvad det er for noget. Så vil det sige, at vi først skal køre en lap nu, hvor vi bare sådan kører lidt rundt og stiller bilen rigtigt, eller hvad? Og jeg må vel... Åh, wow. Wow. Så vi skal lige have varmet dæk og bremser op, siger de til mig i pitten. Okay, I will try that. Vi skal bare med dæk og bremser op her. Vi ligger på den... Vi skal da egentlig ligge nummer 7, skal vi ikke det? Jeg blev overhalet af 2, både Ocon og ham den anden. Vi har så overhalet her. Så jeg må sådan set godt lige gøre det her, ikke? Eller hvad? Jo. Jeg skal lige op på min 7. plads. Så lad os lige få varmet de her soft tires lidt op. Bremser godt ned her. Det er faktisk griner nok. Det føles super professionelt, det her at køre en formation lap. Alright. Jeg får varmet dem godt op. Alright. Bremser ned. Wow. Ja. Det er totalt grineren der. Så vi skal have varmen i dækkene op, ikke? Det er meningen. Og det gør vi bare. Vi kan ting. Okay. Jeg glæder mig til at se, når jeg skal ramme de der, den der boks der. Jeg tror faktisk lige, at jeg tager mit webcam lige lidt ned, så jeg kan se den næste placering også. Jeg kan også bare lige gøre det lidt mindre. Sådan der. Så I kan se Pérez på 9. pladsen. Så har I lidt mere overblik over stillingen, samtidig med, at I også kan se mappet. Jeg tænker, jeg passer rigtig godt. Ej her. 22 laps i den her nye bil her. Spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er meget spændt på det her. Men en ting er jeg næsten sikker på. Men så hedder det vel ikke sikker, hvis ikke man er sikker. Det er, at jeg bliver ikke nummer 7. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror ikke på, at det kan lade sig gøre. Men jeg er da villig til at give det et skud. Hvor skal jeg holde? Jeg holdt i venstre side, gjorde jeg ikke det? Jo, jeg holdt her. Så jeg skal ramme. Nå, så skal jeg ramme, eller hvad? Eller hvad? Hvor skal jeg ramme? Hvad skal jeg? Nå, jeg skal lidt... Nå, Leclerc, han skulle flytte sig. Nej. Nej, jeg holder forkert. Nå, jeg kom til at bremse for tidligt. Jeg skulle have været længere fremme med dækkene. Jeg var bange for at køre for langt frem. Så jeg har fået en elendig start her. Jeg har fået en elendig start. Og Ocon kan måske endda udfordre mig nu, fordi jeg fik en elendig start, eller hvad? Vi kommer ud her på ydersiden. Kan vi gå round the outside? Der kommer Ocon bare bumpende ind på siden her. Så vi bliver nødt til lige at trække lidt ud her. Vi ligger meget langt ud her. Prøver at se, om vi kan komme på en inderside her. Det var her, det gik galt i MyDriver, da jeg fik taget min dæk væk fra... Ocon trækker ind. Oh my goodness. Heldigvis kom vi ikke til at spænde ud, ligesom vi gjorde i MyDriver her. Men vi har allerede mistet 2 placeringer. Måske mister vi en tredje her. Hvem er det, der kommer på en fræk inderside her? Jeg prøver at holde den. Vi spænder en lille smule ud her. Vi prøver at holde placeringen. Det er Stroll, der kommer efter os der. Vi har allerede et hul op til Ocon. Nu begynder vi at have lidt mere plads på banen, og kan dermed ligge lidt mere optimalt, uden at være bange for at køre ind i alt muligt. Og nu kommer vi altså op til Ocon igen. Prøv at lade være med at spænde ud af svinget. Stroll ligger bag os. Vi har mistet 2 placeringer, men... Men, det er stadigvæk en top 10. Vi er stadigvæk inden for pointene. Den her vil vi være rigtig glade for at beholde den her. Den her placering vil være guddommelig for os at beholde. Hvis vi får point på det første løb, så er vi meget glade. Kan vi få point? Jeg tvivler på det. Men hvis vi kan, så er vi glade. Så er vi rigtig glade. Rigtig dårlig start. Det er første gang, jeg prøver formation lap, så altså... Have lidt forståelse. Have lidt forståelse. Jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg har aldrig prøvet formation lap før. Men vi fik en rigtig dårlig start, og vi blev angrebet for sindssygt på indersiden. Bruger mit overtake her. Russell sætter den hurtigste lap på dagen. Jeg bruger overtake for at komme op til Ocon, men jeg synes godt nok, han kører hurtigt. Han ligger bag Alonso, og han angriber Alonso. Vi har et vaskægt angreb her. Ocon, Alonso. Og Alonso har indersiden. Ocon kommer på ydersiden. Jeg kigger lidt som en third party player her, der prøver måske at komme ind og angribe dem begge to. Jeg kommer rigtig hurtigt ud af svinget. Ocon er bremset af Alonso. Jeg ligger op på siden af ham her. Tager jeg det her? Ocon, han prøver at komme ind på den anden side af Alonso. Og jeg trækker mig helt sikkert her. Jeg skal ikke involveres i det der harmonika samme sted. Stroll angriber mig. Fordi jeg bremser måske lidt for meget, fordi jeg ikke vil køre ind i de her to. Ocon presser Alonso hissigt. Rigtig hissigt her. Jeg bremser lidt sent. Jeg gas ud af svinget, bare en lille... Jeg spinner! Jeg kommer ud af spinden. Det kan blive rigtig farligt, det her. Stroll, han lugter blod. Stroll, han lugter blod. Jeg synes egentlig, Zero Rewinds raceren gør det okay. Zero Rewind raceren gør det okay. Det er ikke noget fantastisk, men vi er her. We out here. Og vi gør vores bedste. Har en lille gap op til Ocon igen nu. Og så vi kan give den gas i den sektor her, ellers så kommer vi simpelthen for meget bagud. Bremser hårdt ned. Rigtig godt sving, vi ender på her. Rigtig godt sving. Og Stroll får vi lige sat noget afstand ned til nu. Jeg har masser af overtake. Jeg bruger overtake her på langsiden. Overtake. Verstappen i Red Bull-bilen sætter hurtigste omgangstid. Jeg bruger al min overtake her. Her ser vi powertrainet. Her ser vi powertrainet i bilen. Den er altså hurtig. Man skal ikke undervurdere Red Bull-raceren. Den er altså rigtig hurtig i powertrain. Her kommer vi til at lægge side om side med Ocon. Jeg prøver ikke at få taget min baghjul her. Giver jeg ham for meget plads? Måske, men der kommer han altså ind igen og forsvarer sin placering af Ocon. Jeg har til gengæld DRS på ham nu. Han ved det. Han trækker ud. Forsvarer. Han tager indersiden. Jeg kommer på en yderside her, men har måske lige undervurderet svinget. Vi ligger side om side. Jeg er ved at kunne ud over banen. Jeg bliver nødt til at trække mig. Jeg trækker mig. Her er det der. Mig og Ocon, vi kører rigtig lige op her. Og måske vi rent faktisk kan forsvare vores 9. plads her. Stroll ligger bag os. Der skal helst ikke tages for mange chancer her. Jeg kan godt lide det, hvis vi bare sådan... Altså, hvis jeg får en 9. plads, så beholder vi jo rent faktisk point. DRS har vi på Ocon nu. Stroll har DRS på os. Hvem udnytter det bedst? Jeg bruger overtake. Overvej at divebomb ham ind i svinget her. Tag en inderside, men vi skal også passe på bagfra. Team Zero Rewinds. Med en rigtig lækker start i dag. Vi qualifierede som nummer 7. Vi ligger nu og kan følge godt med på en 9. plads. Det er meget over niveau det her, synes jeg. Det er meget over niveau. Måske svært at skranke op på en 60 stykker. Vi gør, hvad vi kan her. Hammer bare den her bil ned i svinget. Bremser godt op. Bruger overtake ud af det. Presser Ocon. Vi har DRS på ham. Vi har overtake. DRS om 100 meter på Ocon. Og hans bil, Alpine-bilen, kan ikke følge med i det her tempo her. Red Bull powertrainet gør sin ting her, og vi kommer ind foran ham den her gang. Men jeg har alt for meget fart på igennem svinget. Jeg satser. Og jeg tror, vi skal passe på, at vi kan få taget vores baghjul her. Ej, hvor er det godt. Hvor er det godt kørt af ham. Jeg satsede. Det var som om han vidste, at jeg simpelthen ville komme for meget igennem svinget. Og her bliver vi presset ud i sandet. Vi skal passe på, at vi kan holde en beach party derude. Hvor er det en sindssyg kamp, vi har med Ocon. Her var Stroll kommer og blander sig. Måske jeg bliver for overmodig her. Jeg er lige ved at smide en placering til Stroll. Simpelthen fordi vi har den her intense kamp med Ocon. Og jeg kommer helt bredt her. Slider min hjul unødvendigt. Og jeg skal lige tage nogle dybe indåndinger her. Fordi det her, det kan hurtigt gå galt. Vi har en sulten Stroll lige bag ved os. Bremser hårdt ned. Og ender måske en mulighed for Ocon igen. Kommer til at spinde ud af svinget. Ej, jeg giver for meget gas ud af svinget. Det her, det kan blive rigtig farligt. Han har DRS på mig. Det er en DRS-zone. Jeg trækker ud og forsvarer. Jeg skulle have blevet. Han kommer på en yderside her. Jeg kører bredt. Han ligger lige bag mig her. Det her, det kunne godt være det. Det kunne godt være tidspunktet, hvor Stroll, han angriber. Hvis ikke jeg kommer godt ud af det sving her, og det gør jeg ikke, så er han der. Han ligger der. Jeg har ikke engang DRS på Ocon længere. Stroll presser mig. Han har DRS på mig. Men jeg tror, han bliver nødt til at bremse, fordi jeg kommer ind foran ham. Vi har ikke længere DRS på Ocon, og det her, det kommer til at være rigtig hårdt for os. Jeg bruger overtake ud af svinget. Vi har ingen DRS. Stroll kommer nu. Vi bruger alt vores overtake her. Vi fyrer alt vores overtake af. Og det giver på det. Vi holder Stroll på afstand. Jeg har fyret alt. Næsten alt min overtake bankede jeg bare af der. Vi har 30% tilbage. Jeg gjorde alt, hvad jeg overhovedet kunne for at holde Stroll væk fra mig på langsiden. Men hvad nu? Vi har en safety car på banen. Der er sket et uheld. Vi har en helt ny race strategy også her. Hvor at vi skal... i stedet for at stoppe i lap 9, så vælger vi simpelthen at pitte nu, når vi får muligheden med safety caren. Og jeg accepterer. Jeg stoler på, at the guys in the pit, de ved mere om det, end jeg gør. Så det vil sige, at vi tager et tidligt stop nu, og kører vi så på... Var det mediums, vi så kører resten af løbet på? Er det det, vi er ude i, eller hvad? Så i stedet for at pitte... Så i stedet for at pitte på omgang 9, så pitter vi altså her nu. Tager nogle friske hjul på. Og så tror jeg, vi bare kører den ud. Lad os lige efterfølgende gå ind i replayet og se, hvad det var, der skete. Der sker altså et eller andet her. Jeg så ikke, hvem det var, der var ude af løbet, og hvad der skete, men der er i hvert fald sket et uheld et eller andet sted. Det var i lap 4, var det ikke det? Og her gør vi præcis som alle de andre. Vi pitter. Vi skal lige passe på vores delta her. Okay, det der er problemet nu, det er, at vi fik jo rent faktisk lidt afstand til Stroll. Nu kommer Stroll til at ligge lige i numsen af os. Optimal pit her. Ikke at jeg tror, det gør noget. Vi skal jo være ud i samme placering, skal vi ikke det? Løbet er vel ikke rigtig i gang nu, er det det? Fordi løbet er jo ikke rigtig i gang nu. Så nu har vi altså ingen pitstops. Vi har... Wow. Nej. Ud af safety car-køen kommer jeg til at banke ind i Ocon. Ej, nej. Det er helt gagagt, det her. Og jeg vælger faktisk at flashback det her. Fordi det er sådan en dum fejl, der kommer til at ødelægge videoen for mig. Det er sådan en dum fejl. Det er sådan en safety car-fejl. Hvis jeg havde kørt op i Ocon på hvilket som helst andet tidspunkt, midt i vores fight, altså, så havde jeg 100.000 taget den der, jeg havde et den. Men helt ærligt, guys, kan I ikke godt give mig den der? Kan I ikke give mig den? Lad mig lige vide det i kommentarerne. Kan I ikke godt give mig den der? Det var en safety car køfejl, hvor jeg lige skulle have styr på. Altså, det var også meget nyt for mig. Altså, jeg kan næsten ikke huske det. Og jeg synes faktisk, jeg har kørt rigtig flot. Der var ingen rewinds i den første MyDriver-video. Der har ikke været nogen rewinds. Selv i hele min fight med Ocon har der ikke været et eneste rewind. Og så kommer jeg til at damage min front wing på den der åndssvage fejl. Den synes jeg godt lige, I kan give mig. Nå, men lad os komme op til safety car-køen, og så må vi lige bagefter tjekke replayet. Hvad gik der galt? Hvad skete der? Hvem har været involveret i noget gris? Alright. Så Ocon ligger vi altså bagved igen. Spændende. Sig mig engang, er der nogle biler, der har valgt at pitte, eller ikke at pitte? Altså mig og Ocon er jo virkelig røget op i placeringerne. Er det fordi, der er nogen, der har valgt at køre videre i stedet for at skifte dæk, eller hvad? Er der nogen, der har valgt at beholde deres pitstop senere? Spændende. Ej, det er der vel ikke, er der det? Er der nogen, der ikke pitter? Er der nogen, der ikke pitter, eller hvad? Stay behind Ocon, ja. Hvornår er det, vi bliver frigivet her? Nu kører vores holdkammerat i pitten. Okay. Hvornår går løbet i gang igen? Er de stadigvæk ved at rydde op, eller hvad? Hvornår går løbet i gang? Jeg er så bare klar til at lave et angreb på Ocon, men jeg ved også... Nu ligger Norris bag mig. De sidste biler, de pittede altså nu. Spændende. De har da virkelig lang tid til at pitte. Er du sindssyg? Okay, det her, det kommer til at være helt gagagt. Norris ligger bag mig nu i McLaren-bilen. Jeg har Alpine, Ocon foran os. Alonso i Aston Martin, som jo rent faktisk er det hold, vi kører for i MyDriver. Hvor er det sindssygt, vi overhovedet ligger heroppe. Jeg har dog på fornemmelsen, at, at Norris i den der McLaren, han bliver et problem. Men lad os nu se. Og bag Norris ligger Tsunami, Skoda. Sukoma på en sofa. Okay, guys. Nu nærmer vi os altså, at safety car-køen den er over. Vi har stadigvæk vores 8. plads. Jeg ved ikke helt, hvad Stroll har lavet, siden han er faldet fuldstændig ud her. Jeg ved ikke lige, hvordan han har ledes, men Stroll ligger her ikke længere. Nu har vi Norris bag ved os i stedet for. Og nu kommer det altså til at gå amok her. Vi har stadigvæk 14 laps tilbage. Ingen pitstops. De her medium dæk, de skal tage os vi har 13 laps tilbage. Jo, 14 laps. Og de her medium tires, de skal altså holde hele vejen. Så vi skal passe på dem. Vi skal ikke ud i sandet. Vi skal prøve at holde os væk fra... Så er det nu. Ej, det vil være så sindssygt, hvis vi får en top 10. Det er point. Det er vaskægte point, og det vil være vanvittigt. Det vil være rent vanvittigt, hvis vi får point her. Safety car kører væk nu. Så er det altså nu Team Zero Rewind skal forsøge på Bahrain at få point. Den her safety car lap kommer til at være altafgørende for os. Prepare to resume racing. No overtaking. Hvad sker der? Safety car. Der er grønt lys, og så kører vi. Vi ligger bag Ocon. Norris er bagved os. Jeg fyrer alt mit overtaker her. I hvert fald alt det, jeg kan nå. Jeg cornerbomber. Nej, jeg mister fuldstændig kontrollen over bilen. Jeg er alt for aggressiv. Jeg er alt for aggressiv. Illegal overtake. Jeg skal give Leclerc sin placering tilbage. Hvor er Leclerc? Nej. Ej, jeg er helt ude af skid her. Og Tsunoda. Jeg skulle give Leclerc min placering tilbage, og så... Nej, så hele feltet vælger simpelthen at udnytte den. Ej, jeg sejler. Der er panik på drengen. Jeg kører alt for bredt her. Jeg slider min dæk. Ej, nej. Jeg divebomber for sindssygt i svinget. Jeg kunne bare mærke, at min adrenalin, den ødelagde det helt for mig. Jeg kunne slet ikke styre mit adrenalin, mand. Jeg troede bare, at jeg lige kunne tage en placering eller to senere med at komme op på en tredjeplads. Illegal overtake kører ud over svinget. Jamen, det er helt skrald. Og nu er Bottas. Og nu har jeg Bottas, som er en af verdens bedste kører i røven. Leclerc har motorproblemer. Det var ham, jeg lige skulle give min placering tilbage. Var det ikke det? Okay. Nu ligger vi nummer 10. Vi ligger altså... Er det ikke lige nøjagtigt en top 10, der giver point? Det tror jeg, det er. Ej, min adrenalin. Det var helt åndssvagt. Jeg divebombede det første sving der. Turn 1 er en af de skarpeste sving på banen. Hvis ikke det skarpeste. Og det valgte jeg bare at divebombe som en idiot, mand. Turn 1. Jeg ved, det er lumsk. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare overtakede ind i det. Det var helt skrald, det der. Jeg har noget luft ned til Bottas. Brug min overtake. Der er angreb op foran. Er det Ferrari-bilen? Er det Leclerc, der er under pres her? Det ser ud til, at Leclerc og Norris ligger og bokser hinanden. Russell og Tsunoda ligger og kigger lidt med på afstand bagved. Og vi ser ud til, at vi har en Ferrari-bil mere nede bagved. Sainz, han overvejer at angribe Bottas dernede, ser det ud til. Jeg skal alt andet end at divebombe det her sving. Det kan jeg lige så godt fortælle jer. Wow, de ligger 3 i svinget. Det er Russell, det er Norris, det er Leclerc bagved Ferrari-bilen. Prøver måske at angribe. Nej, vent, det er Ferrari-bilen, der bliver overtaget. Han har motorproblemer og kører langsommere. Jeg får lige pludselig en rigtig god slipstrøm ud af svinget og angriber altså. Så Tsunoda her, jeg kommer til at divebombe en lille smule i svinget her. Jeg tager en indertid, angriber Ferrari'en. Bliver nødt til at vige min plads her. Men, ej, jeg kommer ind i en rigtig dårlig racing line her. Jeg prøver at holde min placering, og der får vi altså taget 9. plads. Johnny. Jeg har alt for meget adrenalin og panik i kroppen lige nu. Tsunoda får sin placering tilbage, men vi kommer ind foran Sainz, som har overtaget Bottas nu. Ferrarierne er altså virkelig ude i noget action. Sainz kommer på en fræk yderside. Hold kæft, han har meget fart på, mand. Overtaker. Ej, nej. Sainz kommer på en rigtig fræk yderside der. Min racing line var helt messed op. Hamilton er ude af løbet. Der er ingen, der kommer til at savne ham. Stakkels Hamilton. Overtake her. Ej, Bahrain lavede et rigtig frækt move på mig. Jeg troede slet ikke, han kunne være der. Det kunne han. Ej, nej, Johnny. Slider de her medium tires unødvendigt. Verstappen sætter hurtigt omgangstid. Sainz og Tsunoda ligger foran mig. Ej, de ligger tæt. De 2 Ferrari-biler ligger lige ved siden af hinanden nu. Bottas bag mig. Jeg fyrer alt mit overtake af her. Alt mit overtake. Vi har DRS enabled. Ej, det her sving, det bliver farligt. Jeg bremser. Det her sving, det bliver alt for farligt. Jeg bremser i god tid. Det her sving, det bliver rigtig farligt. Det kan jeg bare allerede se nu. Jeg sørger for ikke at spinde ud. Jeg ligger rigtig lumsk her. Nej. Jeg havde en mulighed for at angribe Sainz der, men jeg griber den ikke. Vi har DRS, vi har overtake. Lad os prøve det. Sainz angriber Leclerc. Ferrari-duel. Jeg blander mig ikke. Jeg skal ikke blande mig i den der Ferrari-duel der. Jeg skal ikke køre os af banen her. Men vi ligger og presser dem begge to. Jeg tror ikke, jeg kan få en... Ferrari-bilerne, hvor er det sindssygt. Ej, jeg kommer rigtig dårligt ud her i en dårlig racing line, og nu bliver vi angrebet. Det er Bottas. Ej, Johnny, ikke mest flere placeringer nu, det mener jeg. Bottas bag os. Leclerc kommer rigtig dårligt ud af svinget. Jeg bruger min overtake. Jeg kommer til at ligge dårligt i svinget her. Men hvis jeg kan presse ham ind foran, det var samme sted, vi blev overhældet sidst, men den her gang overhælder vi en Ferrari-bil igennem det sving her. Og Leclerc bliver overtaget. Bottas angriber ham også nu. Sindssygt, mand. Fuldstændig sindssyg video, det her. Masser af action. Og vi ligger altså i en top 10 og ser ud til, at vi godt kunne få point her. Med Team Zero Rewinds. Hvor er det sindssygt. Jeg har allerede glemt, hvem af Ferrari'erne det var, der havde motorproblemer. Det må næsten være Leclerc, ikke? Sainz, han kører da i hvert fald hurtigt. Og Bottas har nu også overtaget Leclerc. Han falder ned igennem klassementet, og vi har en fight heroppe. Det er Sainz, der simpelthen ikke tager til takke med den 8. plads, der han angriber Tsunoda, ligger lige på hjul af ham. Jeg bruger min overtake, men jeg har ikke mere overtake tilbage her. Jeg løber tør for overtake, og nu har vi et vaskeægte problem. Uden overtake har jeg svært ved at forsvare over angreb. Jeg skal nok til at spare lidt på det. Jeg kommer ikke til at divebombe det her corner igen. Jeg tager den stille og roligt. Se om der kunne opstå nogle muligheder. Sainz overhaler Tsunoda, som sagt. Vi kommer ind i en DRS-zone her. Tsunoda skal altså ud og forsvare hans placering nu. Jeg går efter den helt normale racing line her. Han har en inderside. Ah, det er godt kørt. Den får jeg ikke, den der. Nej, den får jeg ikke. Trækker mig ind bagved. Den får vi altså ikke... Vi får faktisk en lille advarsel der. Jeg tror, vi rører hjul. Jeg tror lige, vi toucher tires. Vi kommer til at bumpe en lille smule med dækkene der, tror jeg. Ja. Tsunoda. Jeg synes altså, vores bil er hurtigere i optrækket end hans. Det bliver jeg nødt til at sige. Jeg synes simpelthen, vores bil er kraftigere. Den her Red Bull motor her. Ej, vi kommer til at spinde lidt her. Wow, den er rigtig skidt. Den er rigtig skidt. Bottas er der. Han har DRS på os. Puh, vi er over halvvejs. Vi er lidt over halvvejs. Lad os nu bare lige prøve at se, om vi kan beholde den her 9. plads. En 9. plads, det er point. Og det vil vi være ualmindeligt glade for, hvis vi kan få. Altså, hvis vi kan få point på det første løb, det vil være vanvittigt. Ren vanvittigt. Bruger lidt overtake her. Okay. Tsunoda på en 8. plads. Vi har rent faktisk DRS på ham nu. Han er inden for et sekund. 600 millisekunder ligger han med her. Vi bruger DRS. Bruger ikke overtake. Jeg er ikke tæt nok på til en overhaling her. Og jeg vil ikke crash igennem turn 1, som jeg faktisk alligevel gør her. Jeg bremser simpelthen. Jeg har svært ved at se racing line, når Tsunoda han ligger foran mig. Og dermed har jeg lidt svært ved at se, hvornår jeg skal bremse. Og jeg har virkelig brug for racing line, for jeg er amatør. Bremser i god tid den her gang. Vi skal ikke ud for det samme igen. Okay. Bottas ligger stadigvæk i nærheden af os. Vi skal passe lidt på ham. Prøver at køre hurtigt igennem den her sektor. Måske så vi kan komme tæt. Wow! Og jeg skal passe på de dæk her. Kommer ud og spinde. Nej. Bottas. Bottas, han overvejede den. Er du sindssyg? Nu skal jeg ikke give ham en yderside her. Det er det her, de plejer at overhale mig på ydersiden. Det skal jeg ikke give ham den her gang. Ja, overtake. Jeg har ingen DRS på Tsunoda. Hvor har du da? Jeg tror godt vi kunne blive overhalet ud af top 10 her. Jeg synes virkelig Bottas, han ligger aggressivt bag os. Og vi laver mange fejl lige nu. Vi laver rigtig mange fejl. Vi skal være lidt tålmodige her. Bottas har vi lige fået slået godt tilbage igen. Lap 12 ud af 20, og nu begynder det altså at blive rigtig spændende. Kan vi holde den? Vores dæk bliver mere og mere slidt i takt med, at løbet selvfølgelig fortsætter. I kan se, at vi har gule tires. Vi har mistet noget grip allerede. Og hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Kommer til at spænde en lille smule. Vi ligger rigtig tæt på Tsunoda. Vi kommer ind i en DRS-zone her. Vi bruger vores overtake. Jeg går faktisk efter den. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil i hvert fald se, om jeg kunne få pladsen. Men den var der ikke. Pladsen var der ikke. Jeg overvejede den. Men jeg tror, den helt rigtige beslutning, det var lige at trække mig igen. Det blev simpelthen for farligt. Jeg har virkelig problemer med at spinde ud i svingene. Jeg begynder også at miste traction. Jeg slider de her dæk alt for meget. Og jeg tror, de sidste laps, de kommer til at være fuldstændig horrible med det her traction her. Ej, jeg kommer helt ud på curbsene igen her. Sainz, den der Ferrari, som lå foran os, han er nu 5 sekunder foran os. Så vi kan godt se, at her der rammer vi vores loft. Sainz, han er 5 sekunder foran os. Han lå altså lige foran os før. Så det er vores loft, det her. Måske lige inden for top 10. Det er, hvad vi kan nå at snippe ud. Top 10 placering. Det tror jeg måske lige, vi kan være med på. Men så heller ikke højere. Så bliver det sgu for svært her. skulle man bruge sin 17% overtake her ind i DRS-zonen om 200 meter. Er det nu? Er det nu? Vi kommer faktisk fint ud af svinget. Den kunne godt være her, den kunne godt være her. Han har en inderside. Åh, han bremser sent. Hvor er det frækt. Men vi har måske den bedste racing line her. Ikke tage dækkene på mig. Og der sker det. Vi havde den bedre linje. Og Tsunoda bliver overtaget, men det har også haft sin pris. Sainz er nu 5,5 sekunder foran os. Lige pludselig. 5,1 nu. Norris ligger op på en 6. plads. Hvis vi kan holde den her placering, så er jeg overdrevet lykkelig. Vi kører helt over niveau, men igen, det er også en af de baner, vi kender allerbedst. Det er altid den, man, for det meste den, man kører først. Jeg har prøvet den mange gange. Jeg har lige kørt den i MyDriver. Det her, det er en af vores bedste baner. Bare vent til vi kommer på Monaco. Bare vent til vi kommer på nogle af de der trælsbaner der. Altså, der kommer jeg til at placere så meget til sidst, at man slet ikke fatter det. Den her, det skal være en af de baner, vi får point på, fordi det er en af mine bedste baner. Jeg tror allerede i næste uge, det er det mere problematisk for mig at få nogle resultater. Så I skal absolut ikke sidde og tænke, at det er for nemt. For hvis jeg skulle have point, så er det netop på det her første løb. Alright. Så vi har Sainz og Norris foran os. Vores dæk bliver mere og mere slidt her. 33% på det venstre fordæk. 36 og 35 på de bagerste. Her det der. De er rigtig slidt i dæk her. Vi har 15 sekunder ned til vores teammates, og vi kører noget over holdniveau. Realistisk vil vi nok lægge en 13-14 stykker. Man kører altså over niveau her på en bane, som vi føler os rigtig godt hjemme i. Men de mest alvorlige problemer er nogen, som først kommer til at træde i kraft nu her. Fordi vi mister vejgreb. Vi har slidt de her dæk alt for meget allerede. Og det var lidt en risky strategi på grund af safety-caren. Og i takt med, at det her løb det skrider længere og længere frem, bliver jeg mere og mere nervøs for, om de her dæk de kan holde hele vejen. Men lad os nu se, om de kan. Sainz har overhalet Norris og er stadigvæk over 5 sekunder foran mig. Men Norris er kun 4 sekunder foran mig. Sainz har overhalet ham. Spørgsmålet var, om Norris han holdt Sainz lidt tilbage. Fordi nu ligger McLaren-bilen altså foran mig i stedet for Ferrari'en. Og Norris han er nu endnu længere foran mig, end han var før. Så det kan være, at Norris måske holdt ham lidt tilbage. Samtidig føler jeg mig rigtig godt tilpas, egentlig. Synes jeg kører godt. Vi har næsten 2 sekunder ned til Stroll. Og jeg synes faktisk, vi gør det rigtig godt her. Men igen. Igen der kommer jeg over køben. De sidste laps. Prøv at se, der er 40% på baghjulet. 39% på det andet baghjul. Og vi har stadigvæk 5 fulde laps tilbage. 16, 17, 18, 19, 20 har vi tilbage her. Og vi har dæk, der er ved at, simpelthen ved at give op. Om lidt så bliver de røde. Og så har vi altså virkelig problemet. Jeg er meget spændt på, om jeg kan køre den her hjem. Men nu må vi se. Nu må vi se. Vi skal i hvert fald være søde ved de dæk her. Jeg tror faktisk, jeg prøver at glide lidt mere igennem svingene nu. Bare sådan coast, som man kalder det. Bare sådan slip gassen. Brems lidt, og så lad bilen rulle. Jeg tror, det er måden at gøre det på. Simpelthen lige bare lad bilen rulle her. Rulle. Gassen en lille smule op. Og ikke brems for meget. Prøv at holde lidt liv i det dæk her. Vi har 5 omgange tilbage. Og det bliver altså en presset situation for de her medium tires at køre den her hjem. I hvert fald uden at skulle spænde ud. Jeg skal passe på, når jeg gasser ud af svingene nu. Der kan det virkelig hurtigt gå galt. Hvis vi kører den her 8. plads hjem, så er jeg overdrevet lykkelig. Det er simpelthen kæmpestort. Kommer lidt bredt her. Vi har haft svært ved den sektor her. Der skal bremses hårdt ned nu. Rundt i svinget. Ja. Godt sving. 44% på det venstre bagdæk. Det der. Den eneste ting, vi kan klamre os til og trøste os lidt ved, det er, at de andre kører står over for præcis den samme udfordring. for de har også pittet. Sainz foran os er dog heavy på. Han er heavy på. Alright. Lad os... eller hard hedder de. Han har valgt en anden dæktype. Vi spinder allerede her. Guys, vi har 4 laps tilbage. 17, 18, 19, 20. Jeg kan mærke, hvis jeg bare gasser lidt op ud af svingene, så begynder den at drille. Ej, vi skal passe på her. Ej, vi skal passe på her. Det er sådan lidt en kamp mod os selv, de sidste laps her. Fordi de her dæk her, ikke også? De har altså ikke meget liv tilbage i sig. Ja, så... Ej, nej, nej, nej. Åh! Ej, men hvorfor er det også, jeg kører sådan? Norris i McLaren foran os er også ved at være mærket af det. Og spørgsmålet er, om Sainz, det dumme svin, han har valgt den rigtige strategi. Han kører på sine hard tires og er nu 6 sekunder foran mig. Og Norris bliver altså sat mere og mere af ham. Sainz, han trækker fra Norris nu. Med hans hårde dæk. Og måske det var den rigtige strategi. De holder vel bedre i det lange løb. Og det kan være, at de sidste laps for Sainz bliver rigtig ulækre. Fordi han simpelthen bare har mere vejgreb, end vi har. Vi er næsten på 50% nu på bagdækkene. Det er altså halv vejgreb. Så kan man lige overveje lidt, hvad det gør ved sådan en Formel 1-bil. Vi bruger overtake på langsiden nu. Det har vi sparet lidt op. Fyrer det bare af her på langsiden. Og vi henter faktisk Norris sådan ret markant her. Vi er virkelig efter Norris her. Kommer rundt her. Og den her turn 1 og så chikanen derefter, ikke også? Det er virkelig bare et spinning helvede. Altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spindet ud der. Ej, nu har vi jubilæum. Nu kommer vores anniversary. På de 50% på venstre bagdæk. Vi har 4 laps of fuel remaining. Så vi har brændstof nok til de her resterende 3 laps. Vores overtake-runde var rigtig hurtig. Og vi har nu hentet lidt på Sainz igen her, efter vi brugte vores overtake ned ad langsiden. Det gav os virkelig nogle sekunder. Eller sekunder, måske lige overdrevet nok. Og vi kan rent faktisk se Norris nu. Ud af vores Zero Rewinds racer. Vi kan se ham, han ligger lige deroppe. Og er altså ikke super langt væk fra os. 51% på bagdækket. De sidste laps her, de bliver spændende. 1,5 sekund har vi op til Norris. Vi har 4 næsten til Stroll. Og vi ligger rigtig godt i det smørhul her. Og jeg vil faktisk sige, at vi kan godt angribe Norris, hvis vi vil. Hvis vi tør. Jeg prøver faktisk at bruge lidt overtake på langsiden igen her. For hvis vi kan komme inden for 1 sekund og få DRS på Norris. Vi har det her kraftige powertrain fra Red Bull engines. Altså, så kunne det blive rigtig ulækkert. Prøv at se der, ned ad langsiden. Jeg kan passe på ikke at spænde ud her. Men nu ligger vi altså 700 millisekunder fra Norris, og vi har nu DRS på ham. Og det kunne altså godt gå hen og blive rigtig farligt for Norris, det her. Og vi har 2 laps at lege med. Men igen, det værste, der kan ske her, det er, at vi kører i banen. Og de her overhalingsmanøvrer på hjul, som ikke har noget traction tilbage. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg har det med. Og gas stille og roligt ud af svinget her. Vi har i hvert fald muligheden, hvis vi vil have den her for Norris. Rigtig lumsk sving her også. Vi har DRS på ham igen her. Vi har altså muligheden, og jeg tænker, at vi kommer til at få en mulighed, som er... Den er ikke risikofri, men det er nok den bedste chance, vi har, uden at skal ud i et eller andet hasarderet sving, hvor vi ryger ud og holder beachparty i svinget. Og det er langsiden. Vi har lige over 1 lap tilbage, og jeg tænker langsiden er vores bedste bud her. Jeg tænker langsiden er vores bedste bud. Nej, jeg bremser lidt for tidligt, Vi skal rigtig godt ud af det sving her, ellers så har vi ikke en chance. Kommer okay ud af det. Han kommer bedre ud af det. Wow, vi har ikke mere overtake her. 2% overtake via DRS. Men uden overtake bliver den her svær. Norris ved det godt. Jeg bremser i god tid. Jeg vil ikke ud i et crash her i den aller sidste lap. Han ligger lige der ved siden af mig. Kan de her dæk gøre det? Jeg tager en indertid. Vil ikke have dækkene. Åh, han skal bare ikke prikke til min dæk. Vi kommer. Og han trækker sig. Norris trækker sig på den aller sidste lap. Og nu skal den bare køres hjem. Vi skal huske dog, der er nogle sving tilbage, hvor Norris han har DRS på os. Og det kan være, at han er desperat nok til at sige, hvor jeg går efter den. Jeg smadrer bare ind i et sving, og så prøver vi. Jeg prøver at køre det bedste, jeg nogensinde har lært her, for at trække nok væk fra ham, så han ikke kan få den overhaling tilbage. Oh my god. Åh, de her dæk her. Jeg tror faktisk, langsiden bliver hans bedste mulighed her. Jeg bremser sent her. Prøver bare at lukke ham ud. Han har også DRS på os her. Vi bruger vores overtake. Vi prøver at counter hans DRS med vores overtake. Og han kommer faktisk... Jeg tror, han bremser igennem svinget, på grund af, at han er ved at køre op i os. Og det giver os noget, plads. Okay. Hvad så? Hvad siger vi her? Verstappen vinder løbet. Han er allerede kommet over målstregen. Hvor ligger du? Norris? Du ligger der. Der er masser af plads ned til dig. Men det er en DRS-zone, og han henter mig lidt her. Hvad siger vi? Sidste sving her. Bruger alt mit overtake her igennem svinget. Han ligger 500 millisekunder bag mig, og DRS bliver ikke nok på den her strækning. Han er for langt bag ved mig, og vi får simpelthen en overpræstation uden lige. Vi bliver nummer 7, hvilket er fuldstændig vanvittigt, hvis du spørger mig. Driver of the day bliver også Johnny to the Jesus. Vi starter... Vi startede sgu da nummer 7. Vi startede simpelthen nummer 7 og slutter nummer 7. Vi var ellers helt ned på en 10.-11. plads på et tidspunkt, men får kørt os op igen. Tillykke til Red Bull og Verstappen. Sådan, Red Bull. Tillykke til jer. Velfortjent. Ej, og tager Pérez simpelthen andenpladsen, eller er det tredjepladsen, Pérez tager? Nej, det ser ud til, at Aston Martin-teamet får andenpladsen, ikke? Men kæmpe dag for Red Bull-holdet. Wow. 2 podieplaceringer til dem. Ikke dårligt. Ej, Aston Martin får tredjepladsen. Okay, så det er 1-2 punch, guld og sølv til Red Bull. Kæmpe dag. Får en masse XP i vores podiumpass her, for det er et langt løb. 1100 XP lige ned i foråret. Åben faktisk en hel level for, vi det er rigtig lækkert. Lad os advance. Vi får simpelthen 6 point allerede, hvilket er sindssygt. Og jo, det er top 10. Top 10 får point. Og vi får simpelthen 6 point i allerførste løb, hvilket er vanvittigt. Det er det ren vanvittigt. Lad os lige prøve at se vores holdkammerat her. Frederik Vesti. Han får faktisk ikke den sidste plads. Han får en 20. Hamilton udgik. Det er rigtigt. Lad os prøve at tjekke. Altså driver standings ligger selvfølgelig nummer 7. Vi har kørt et løb. Men Constructor er måske lidt mere spændende. Mit webcam ligger godt nok rigtig meget i vejen nu. Men med de 44 point ligger Red Bull. De har altså sindssygt. De får guld og sølv her. Og så ligger Aston Martin der. Mercedes. Alpine, Ferrari, og vi ligger bag Ferrari. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men de havde så også motorfejl på en af deres biler i dag, som bare faldt igennem feltet. Og det var ærgerligt, fordi begge Ferrari-biler lå jo faktisk op omkring top 5, men den ene havde motorfejl, og sådan det bare. Vi får en McLaren og AlphaTauri, og så selvfølgelig nogle af de knap så famøse hold dernede, så det er jo bare så godt, som det overhovedet kan være. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde momentet i replayet her, hvor det går fuldstændig galt. Hvordan er det, vi gør det? Vi skal have skippet lidt sådan der, bum, og så... Hvor er det, han ligger henne, Hamilton? Hamilton ligger nummer 3 her, hvilket er fuldstændig sindssygt. Hamilton, han ligger her. Ligger nummer 3. Og Russell ligger nummer 1. Og prøv at se, Verstappen ligger nummer 2. Pérez ligger helt hernede på 6. pladsen, men de ender altså 1 og 2. Hvad er det, der går galt for Mercedes? De har 2 podieplaceringer her i runde i lap 4. Der ligger de til guld og bronze. Men det går fuldstændig galt. Hamilton ligger her sammen med Russell. De sandwicher faktisk Verstappen på andenpladsen der. Hvad er det, der går galt for stakkels Hamilton? Hvad er det, der forårsager den her safety car? Og hvorfor udgår Hamilton? Nej, prøv lige vent. Hamilton, han udgår først senere i løbet. Jeg tror først, det er senere i løbet, at Hamilton, han faktisk udgår. Fordi det var først sådan halvt ind i løbet, Hamilton udgår på grund af nogle bilproblemer. Så hvem er det, der... Hvor er det, det går galt i den her lap? Hvad er det, der sker? Der ligger jeg. Og det er bag ved mig, det sker. Det er jeg ret sikker på. Simpelthen bare fordi, at jeg opdagede ingenting på banen. Og det er mig, der simpelthen ligger og sejler helt rundt derude. Så i det, jeg lå bare og sejlede helt rundt og prøvede at overhale alt for farligt. Jeg ligger nummer 9 der. Men der sker noget bag mig, tror jeg. Fordi jeg opdagede i hvert fald ikke, der skete noget. Så jeg går ud fra, det er bag mig, at der sker et eller andet helt sindssygt. Hvad det er, I do not know. Men det er her i slutningen af lap 4. Lad os prøve at se, hvad der sker. Magnussen ligger her. Hvor er det, det går galt? De ligger i en lang pølse her. Min holdkammerat ligger allersidst faktisk. Men Frederik Vesti ender faktisk med at få kørt sig op. Han ligger helt hernede på en allersidste plads. Men får altså kørt sig op i løbet af løbet. Så det er ret sejt. Og så sker der noget på langsiden her, tænker jeg. Er formation lappen startet her? Eller er det... Nej, der er ikke nogen flag på banen. Der er ikke nogen lys på banen her. Men er det i turn 1? Turn 1 har det med at være en dræber her. Turn 1, de ligger rigtig tæt, de to McLaren-biler her. Og der bliver faktisk overhalet her igennem chikanen. Det er et rigtig lumt sted, hvor der rigtig tit foregår ulykker. Men den er allerede sket. Den er sket her. Ulykken er her. Simpelthen, det er Magnussen. Det er Kevin Magnussen. I kæmpe problemer her. Der ligger skrald på banen. Den er helt galt. Det er Kevin Magnussen, der er involveret i et eller andet her. Han vender forkert på banen. Hvor er det vildt. Lad os lige prøve at se den igen her i real time. Han, wow, mister fuldstændig traction. Nej, hvem er det, der kommer ind og får flækket sin frontving der? Bang! Nej. Hvor sindssygt. Hvem er det, der flækker sin frontving der? Det er Sue, eller hvad han hedder her. Han kommer ind. Bang! Får flækket sin frontving der. Fordi han kører på Magnussen. Lad os lige prøve at se det fra Magnussens point of view. Hvad går der galt her? Han kommer igennem svinget her. Ja, det er en soloulykke. Han mister simpelthen traction, Kevin Magnussen. Der er ikke noget at gøre der. Og ham der Sue, der kører ind og flækker frontwingen. Han flækker også Kevins frontwing faktisk. Ret sindssygt. Så her bliver Kevin Magnussen simpelthen nødt til at køre i pit efter en soloulykke. På turn 1, hvor der bare ikke er særlig meget traction. Og vi kender den jo alle sammen. Der er bare ikke særlig meget traction. Ladies and gentlemen, tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg tænker, vi skal lige ud og se lidt XP og stats, men ellers så er vi ved at være done. Her ser vi vores levels, og han får en smule level 6. Jeg hopper direkte til level 2 her, efter en kæmpe stor indsats. Men de to danskere her, wow, jeg får faktisk lidt damage deductions her. Jeg får lidt straf, men... det er ingenting i forhold til det, vi rent faktisk tjener ind i præmier, og det er jo fuldstændig sindssygt det her, at vi fik earnings på næsten 2 millioner på det her første løb. Og igen, jeg tror ikke, I skal være for excited over, at nu er det for nemt, og nu kører det bare derudad, fordi at det var en af de løb, jeg skulle have point på, hvis jeg skulle have point. Næste løb, det er Saudi Arabian Grand Prix, og der kunne jeg... nej, det er Pirelli Hot Lap, undskyld. Jeg kunne allerede forestille mig, at herfra, der kommer det til at blive noget mere hissigt. Vores second driver her, han har virkelig gjort det godt i simulatoren, hvor han har trænet. Og hvad skal vi have, at han skal fokusere på? Simpelthen hans overall hastighed på banen. Så du spiller den bare af, og ser om du kan gøre det så godt du overhovedet kan. Så hurtigt du overhovedet kan. Fedt. Men virkelig en god start, må man sige. Standings her, vi ligger nummer 6 i Constructors, hvilket er helt genialt. Især fordi, at vores goal med Xenon Dynamics, vores main sponsor, det er jo en 8. plads eller bedre. Lige nu ligger vi nummer 6. Så vi behøver ikke engang beholde den her 6. plads i Constructors, hvilket jeg heller ikke tror, vi gør. Vi kan godt falde lidt ned, så længe vi bare bliver i top 8 i Konstruktør-championshipet, så får vi vores bonus med vores kæmpe store sponsor. Så det er rigtig fedt. Tak fordi I har set videoen. Husk at like den. Vi ses i den næste.